Hej folkens, Martin Schulz her. Jeg sidder her med Anders, som er GDT Tempo. Ikke også? Ja. Godt. Og vi har tænkt os at livestream lidt her klokken 19.10. Og det vi spiller, det er Metal Gear Solid 3. Så ja, det her er bare en hurtig video, lige lavet for det. Så ja, vi ses 19.10 ind på Twitch. Og tjek Facebook-gruppen, hvis I ikke lige kan lide det. Han er en noob.